Ugens workout fra clausslot.dk indeholder denne uge 8 øvelser. Row med lunges. Tag 3 sæt af 10 gentagelser. Kombiner den med gående planke. Tag 10 på hver arm. 20 gentagelser i alt. Skulderpres med powerband for at øge aktiviteten i core. Tag 3 gange 10. Kombiner den med jumping squats med powerband. Tag 3 sæt af 20 gentagelser. Wave med beast fra Scroops. Tag 3 sæt af 30 sekunder. Kombiner den med walking lunges med twist. Brug sandsæk eller håndvægte. – 500 meter roning. Se om du kan holde tiden under 2 minutter. Kombiner den med hofteløft i mobile fit. Tag 3 gange 10 gentagelser. Rigtig god træning. Vi ses i dit center for personlig træning, clausslot.dk.